Hej, mit navn er Rasmus. Jeg er direktør i HH Finans. HH Finans hjælper danske boligejere med at få det optimalt ud af deres fastforrentede realkreditlån. Det gør vi gennem aktiv gældspleje, hvor vi overvåger dit realkreditlån og rådgiver dig omkring konvertering, når det er til gunst for dig. Erfaring for de sidste 10-15 år viser, at det i gennemsnit har kunne betale sig at omlægge sit lån cirka 1 gang om året. Dermed har man kunne reducere sin gæld og ydelsen på sit lån hurtigere, end hvis man ikke konverterede eller udelukkende konverterede ned i rente. Nøglen til succes med aktiv gældspleje er timing og en fastlagt strategi, som vi hjælper dig med at tilrettelægge. Vi baserer vores rådgivning på principper omkring enkelhed og gennemsigtighed, ud fra en motivation om at sikre vores kunder den bedste og billigste langsigtede finansiering. Hvis du synes, det lyder interessant, så udfyld formularen på vores hjemmeside, og så kontakter vi dig hurtigst muligt. Tak for din tid.